Michael. Hvad har du synes har været rigtig godt ved at være ude på basen? Jeg synes egentlig, det jeg har fået mest ud af at være ude på basen, det er det der med respekten for andre mennesker. At andre mennesker nogle gange har et andet syn på tingene, end jeg har. Og så egentlig respektere dem for det. Ja. Og så sagtens skal være i stue med dem alligevel. Ja. Ja. Hvad tænker du? Hvad har du fået ud af det? Jamen, det kan jeg godt støtte dig meget i, men jeg har også været sådan en lidt aha-oplevelse igennem, især da jeg i hvert fald mødte de 4 undervisere. Ja. Fordi at normalt synes jeg, at undervisere er meget ens, og her ser man så 4 mennesker, som er fuldkommen forskellige. Hej, jeg hedder Kasper Rungsted, og jeg er NLP-træner. Jeg hedder Charlotte Juhl, 44 år gammel er jeg. Hej, vi hedder NLP. Jeg hedder Thor Bugge, og jeg er NLP-træner. Jeg er 53 år. Jeg hedder Jens Poulsen, og jeg er 38 år gammel. Oprindeligt var jeg skolelærer, arbejdede med omsorgsvigtede unge. Det gjorde jeg i mange år, og i det arbejde brugte jeg NLP'en til at lære at motivere de her børn til at komme videre. Og så skete der jo det helt fantastiske, at det også kom til at smitte af på mig selv. Da jeg startede med NLP, der arbejdede jeg med salg og marketing, og jeg skulle lave en masse kampagner. Og produktet af det blev, at jeg fik virkelig nogle budskaber knalde over bordet og solgt varen. Jeg har egentlig en lang baggrund som alkoholiker og stofmisbruger, inden det endelig lykkedes mig at komme i behandling. Jeg er sælger og salgstræner. Jeg har arbejdet som sælger siden jeg var 20 år, og de sidste 8 år har jeg været salgstræner og konsulent i mange forskellige virksomheder i Danmark. Jeg hedder Charlotte Planfeldt, og jeg er 41 år. Som mor, der bruger jeg det... Nogle gange glemmer jeg det, vil jeg gerne sige. Og nogle gange, så bruger jeg det rigtig bevidst også i forhold til at opdrage mine børn. Jeg undgår rigtig mange misforståelser i hverdagen. Og der er ikke særlig mange idioter tilbage i verden. Før NLP, der var jeg meget med, så sagde den det, og så sagde den dit og dat. Og så tog jeg det personligt. Men i dag, der tænker jeg meget, jamen det er bolden, vi fokuserer på, det er projektet, vi fokuserer på. Og så bruger jeg ikke så meget energi, fordi så flytter jeg det fra mig selv. Jeg synes faktisk, nu vi snakker om rummelighed, at jeg faktisk har oplevet det utrolig meget i forhold til mine kollegaer. Har du nogle gode kollegaer? Meget, og de er faktisk blevet bedre, synes jeg, efter jeg har gået på NLP. Man kan selv justere, hvor meget for andre lov at fylde i ens liv, som eller jeg i hvert fald måske ikke har været så god til at administrere tidligere. Jeg lod mig påvirke af det, og en hel arbejdsdag kunne jo godt falde lidt hen i, at der havde været en dårlig oplevelse tidligt på dagen. Den er parkeret der, hvor den skal parkeres inden for 10 minutter, og så er det videre til det næste. Ja, det er fedt. Og så tillægger jeg ikke det større værdi overhovedet. Som pædagog synes jeg, det har været et vigtigt værktøj, både i mødet med mine kolleger, men selvfølgelig også i mødet med børnene. Hvad vil andre sige, at jeg har fået ud af NLP? De vil nok sige, at jeg har fået troen tilbage på mig selv. Og fundet ud af, at det er virkelig mig, der bestemmer, hvordan mit liv skal være, og ikke andre. Jeg tror endda også, min kæreste siger, at jeg bliver mere omgængelig og sådan noget løg. Vi går ikke så mange lange ture hver for sig, som vi har gjort før måske. Løser NLP så alle ens problemer? Der må vi nok sige nej. Og hvis man ikke havde nogen problemer tilbage, så var man jo også død. Men det gør, at de problemer, man nu engang har, bliver meget mere interessante at have. Hvad er din baggrund? Den er hvid. Jeg har været hvid i mange år. Så har jeg arbejdet som hudbehandler. Det har desværre ikke virket på mig selv, men det har virket på andre.